Altså gider den her gå hjem og i sove i sin seng. Hey vloggen, og velkommen til endnu en vlog. Lige nu er det mandag, ny uge, nyt juhu. Klokken den er 10 eller sådan noget. Jeg er lige på vej til at gøre mig klar, fordi jeg skal hjem til min søster og spise morgenmad. Vi skal bare hygge. Senere har jeg en aftale med Iben, min veninde, og ellers så ved jeg faktisk overhovedet ikke, hvad jeg skal. Men det må vi finde ud af. Men ja, hallo. Hvorfor står man sådan egentlig? Husk at smide en masse likes på den her video, hvis I synes, det er konge fedt. Jeg er godt nok træt lidt. Jeg tænker bare at gå i gang med dagen. Follow me around. Første step, det er, at jeg har lige fået mens i går. Så hej, motherfucker. Jeg ved ikke hvorfor, men det var bare lige det, jeg havde. Jeg skal blive på, åbenbart. Og skal lige dække den her bums. Jeg har 100% fået den på grund af mens. Det er ikke så mig. Nå. Jeg sidder lige med et glas mælkefar og skal til at dække den der, fordi jeg synes, den er meget kras. Ej, på lige se den. Den tager fokus på hele mit fjæs. Kan I egentlig fat? Jeg er helt alene hjemme. Jeg sidder og snakker faktisk til ingen. Så jo, men ikke lige nu. I morgen tidlig, så er der mega mange, der hører mig sige det her. Jeg fatter det ikke. Klokken er ved at være 10:30 snart, og jeg er på vej vandrende hen til min sissy. Jeg håber, hun har mums morgenmad klar, for jeg er så ret sulten, Sabine. Og så håber jeg, hun har noget iste eller noget juice, og ikke bare vand, fordi jeg hader at drikke vand til mit mad. Og hvis det interesserer jer overhovedet på nogen mulig måde, så bor min søster max, og det var max, en kilometer væk fra mig. Så luksuslivet. Jeg har så mega svært ved at fatte det her vejr. Fordi på min app, vejr-app, der står der, der skal være overskyet i dag, og så tænker jeg, det bliver lidt køligt. Så kommer man nu, ej, der er et suttetræ. Kan I huske suttetræer? Fuck, hvor hygge, det minder mig om sutter. Nå, men på min vejr-app, når der står overskyet, så tænker jeg, køligt. Lad være larm op i ansigtet. Men så kommer man ud, og så er der åbenbart sol, og måske ikke lige det her tøjvalg vejr-agtigt. Den her dørklokke, den er så besværlig, at det vil I slet ikke forstå. Jeg har kunnet høre mit kæmpe store klamme bind, når jeg er gået herhen. Kender I det? Det er som om, man kan høre, at jeg har ble på. Det er ikke så fedt. Sådan der nu. Og hvor ringer jeg så? Ringer du selv? Ja, jeg kan se dig nu. Juhu. Kan jeg gå ind? Ja. Nej. Nu kan jeg. Outfit of the day. Taske Reebok, trøje H&M, bukser, naked. Second floor. Hej, jeg er Dawn. Jeg tager elevatoren op til enden. Juhu. Hej. Du er pæn. Hej, det er svinsved. Har du lige kommet ud af badet? Ej, har du fået en ny dress? Det er bare en bukse i dragten. Jeg sveder. Det var flot, du kunne ringe på selv i dag, det synes jeg. Ja, ikke? Tænk, hvad der er her. Ej, min tripod. Den skal på. Benner bor i Åhusene. Yes. Det er meget dyrt. Jeg har fået en bums. Ja, har du set mig? Bums 81, bums 82. Hvornår stopper du med at få bums her? Du bliver snart 26. Åbenbart aldrig. Jeg er så syg. Se der. Helst. I can show you what I got. Jeg er ved Benner nu. Hun er lige i køkkenet, mens vi sidder her og sutter. Nej. Og nu skal jeg til at lave kaffe. For det er jeg jo mester til, og det ved I. Kaffe fra BKI. Vi skal lige ned, så I kan være med her. Men ikke for meget, fordi... Kaffe Lars, kalder jeg mig selv. Ja. Where? Done! Det var nok det sværeste job, jeg har haft i dag, det var at lave kaffe. Du var da tidligt op, var det ikke? Jo, fordi at jeg havde sat væk ud til, og jeg var ved at tude og træffe. Hvad ser du inde i TV'et, Gretchen? Morning Denmark! Good morning Denmark! Hyggeprogram. Vi skal lige blive enige om noget her. Benner har kun mørk pålægschokolade, og jeg kan ikke lide det. Jeg synes, det smager bittert eftersmag. Er det rigtigt, eller er I fan af dark chocolate? Det smager surheden i min mund, Benner. Hvad laver du? Jeg laver lige en frænder. En fransk flætning nu. En løs en. Ja, en meget løs en, for jeg kan ikke lide, når jeg er skaldet næsten med mit grødehoved. Jeg er sulten, Sabine Vind. Jamen, brødresten har lige bippet, Natasha Vind. Flætning i mig. Ikke i mig, på mig, tak. Benner, det her er forhåbentlig løgn. Jeg har aldrig set grimmere ikke mere. Aldrig i mit liv. Det her, det er det bedste, jeg ved, en ristet bolle med smør på. Og den er bare helt hjemmelavet fra Sabine Vind. Jeg sidder og lærer Benner om YouTube lige nu. Hvad er vi inde på? Vi skal til at se gutterne. Ja. Er det noget, alle ved? Hvem er det? Det er 7 gutter, der går i sommerhus. Og så filmer de en kanal, eller en video ud til alles 7 gutters kanaler.
Du har fået 12 i den karakter. Jeg skal til at vise hende den video, der hedder To løgne, en sandhed med gutterne fra Mads Gottliebs kanal. Bare lige for at vise hende noget. I har så meget energi. Er du klar? Nu. Jeg har ikke nogen af dem. Skal jeg sige, hvad det hedder? Ja. Jeppe Ølgaard. Mads Gottlieb. Benjamin Managel. Hvad er Benjamin Managel? Benjamin Managel. Elias Hole. Hole? Ja! Elias Hole. Oscar Hole. Nå, det er kæresterne. Eller okay. Tobias Møller og Jonas Drøjer. Hvad siger du til det? Det er nogle skønne navne. Hvem synes du er pænest? Hvis du skal vælge en af gutterne, du synes er pænest, hvem er det så? Kom så med den. Det er i hvert fald op på øverste række. Det er en af de to, tror jeg. Okay, så Benjamin eller Mads? Ja. Jeg har selv sået græs. Hej! Det er ikke så godt, hva'? Jeg er ikke så god til det. Kan I kigge ind ad? Ja. Ben og jeg har så taget din flætning ud nu. Ja. Hej mor. Hej skat, hvad så? Hvad så der? Går det godt? Ja. Jeg er på besøg hos en påskehaj i dag. Hjælp. Klokken er her med, hvad er den? 12.03, og vi er på vej i Rema, fordi at Benner skal købe noget. Meget skal hun købe. Hun skal købe opblanding til sit alkohol, fordi hun skal på Skanderborg Festival lige om lidt. Og jeg skal faktisk købe toiletpapir. Juhu! Og så skal jeg købe nogle forsyninger, fordi at jeg får rigtig mange gæster i dag. Hyg dog! Det her, det er et smukt syn. Jeg ved ikke, om det vender rigtigt for jer. Men 32.600 lige ud. Smukt! Tak, sagde jeg også. Velkommen til alle nye. Der kommer rigtig mange til. Det er for lækkert. Har du fået fyldt op i kurven? Ja. Vi skal begge to have toiletpapir. Vi skal skide lidt derhjemme. Hej hej! Vi ses. Jeg er lige kommet ind fra min søster nu. Som I så, var vi lige nede i Rema og handle, og jeg tænker lige at vise jer, hvad jeg har købt. Første ting. Vigtigt. Toiletpapir, vi havde ikke mere. Så det er jo ligesom noget, man bliver nødt til at købe, fordi ellers så sidder man med lort i røven, og det gider man ikke. Dem her kan jeg huske fra min barndom, og jeg elskede dem. Jeg har det fandme varmt, hjælp. Næste ting, det er totalt mig-agtigt. Jeg kan næsten ikke drikke kaffe uden, og det er coffee creamer. Så fandt jeg lige nogle gode tilbud, da jeg var i Rema. Første ting var kaj, kartoffelsalat til 5 kroner. Så fandt jeg sgu også et andet tilbud. Det var en lille leverpostej her til en 5'er. 5 kroner, det synes jeg faktisk var ret for filen, hvor var det billigt. Så har jeg lige købt en lille snack her. Det er Super Flyers. Det smager røv godt. Og jeg elsker sådan en lakrids, som ikke er stærkt. Som I jo 100% ved, så hedder jeg iskaffe til mellemnavn. Jeg vil lige stokke op på havremælk. De kostede 10 kroner per styk. Og det er sindssygt billigt. De plejer at koste 21, dem fra Naturlige. Altså, det er de bedste, synes jeg. Nu er der klar til gæster igen og iskaffe og det hele. Jeg købte en Faxe, fordi som sagt tidligere, så kommer Iben her om en times tid-agtigt. Jeg tænkte, problemer. Jeg tænkte, at vi skulle have en lille lækker tør Faxe. Hvis man ikke kan lide Faxe, så ved jeg ikke lige, hvem man er. Klokken den er sgu ved at være 1:30 snart. Jeg har lige fået en lidt anden type trøje på, fordi den er ikke lige så varm. Og så skal jeg lige nu spise en superflyer, hvis I var interesseret i det. Det vil jeg faktisk lige gøre. Mm. Jeg har faktisk overvejet lidt at lave. Altså jeg vil gerne kunne filme videoer alene, sådan sidde ned, stille og roligt snakvideo. Men jeg føler ikke rigtigt, det er noget, I gider at se. Gider I overhovedet at se det? Jeg vil gerne nogle gange vise, at jeg også har en lidt mere stille og rolig side, i stedet for det her woo hele tiden. Jeg har også en side, hvor jeg godt kan snakke seriøst. Så jeg vil gerne skrive, om sådan, I gerne vil have sådan seriøsitetsvideoer, eller om det faktisk er, fordi I bare gerne vil se vlogs og sjove videoer og sådan noget. De er så gode sådan nogle her. Mm. Jeg er blevet så faxagtig. Det har jeg altså aldrig rigtig været før. Nå, nu er Iben kommet. Vi sidder lige ude på terrasse. Vi har lige set videoen med Matti fra i går. Hvad synes du? Den er fucking sjov. Den er fucking sjov. Gå ind og se den, hvis I ikke har set den endnu. I vil ikke fortryde det. Hej Ibo. Hej. Ej, og jeg har det så dårligt, fordi Iben havde fødselsdag i fredags. Og jeg har glemt at skrive tillykke til hende. Hallo. Jeg troede først, det var i midten af måneden. Ja. Fuck, jeg er en spæd. Er I også dårlige til at huske fødselsdage? Og jeg vil faktisk være tisse i mine bukser. Og så kan jeg mærke, at mit blod, det fosser ud af mig lige nu. Det er ikke så mig. Selv tak for det. Lige nu prøver vi at sidde og finde ud af, hvordan jeg på nemmest mulig måde kommer her fra Aarhus til Bornholm. Fordi at jeg skal til Bornholm på et eller andet tidspunkt og besøge Nikita Harding. Hende, jeg har snakket meget om på min kanal faktisk tit. Hende og hendes familie, og ja, det vil jeg sygt gerne, fordi jeg er musafjes. Kan man få lov at komme til Bornholm fra Aarhus på en nem måde? Skriv det lige, hvis I kender. Jeg vil lige som altid i min vlog slikke mig ned i 10 minutter inden næste gæst der kommer, som altså er Martin og hans kæreste Alberte. Nu hedder jeg ligge ned åbenbart med min vest på i sengen. Hej. Overtøj.
Hello. Barista. Ja, er det dig? Ja. Du er også meget dygtig, kan jeg se. Jeg er meget forsigtig heller. Det er en del af processen. Var det en uddannelse, du tog? Ja. Hvor mange år tog sådan? 3-årig barista-uddannelse. Okay. Jeg stoppede lige, inden jeg blev opgraderet til McFlurry Maker. Tillykke med det. Tak. Tak, tak. Oh. Hello. Har du noget at sige i dagens anledning? Nej. Hej igen. Hej, Mosen. Og hvad har du fundet på noget at sige nu? Nej. Okay, kan du sige, hvem du er så nu? Jeg er Martins kæreste. Og hvad hedder du? Alberti. Der er ikke nogen, der kan score dig? Nej, jeg skal til, at han er min. Ja. For folk, de bliver ved med at spørge. Ja. Jeg vil gerne have tilbuddet, men jeg er ikke. Han får ikke lov. Status forleden dag, hvor Martin var her at drikke kaffe, der snakkede jeg i 80 år til ham om, at jeg ville have et lounge-sæt. Så sender han et billede, når han kommer hjem, at ham og Alberti lige har købt det. Kunne I egentlig ikke have købt det til mig? Jo. 35.000 subscribers, så giver vi en gave. Tør det nu? Ej, nu har du det for mig. Lige nu er taleemnet kønssygdom, klamydia, gonorrhæ, AIDS. Det var bare så. Må jeg få en sugekiks? Hej. Skal vi have æg? Jeg kan lige fortælle, hvad menuen står på i dag. Rugbrød, og så har vi fået 2 økoæg af overboen. Juhu. Og så skal vi have noget kartoffelsalat, kaj. Og leverpostej skal jeg have. Du skal leverpostej, så tror jeg, der er noget tu. Og det her er min gummimad for i dag. Hvad får du? Nu får jeg lige lidt kajslæt. Ej, kartoffelslæt, men det smager ligesom at spise en dåse kajslæt. Klokken den er 7 nu. Jeg er på vej ned til åen for at drikke kaffe med Sudi. Det regner og står nede og stinger, og det er lort. Så jeg har fået den her paply med af Sof, hun havde. Så det er jo bare super rart, så man ikke bliver gennemtæsket i regn. Gennemtæsket, hvad var det? Live. Se, hvem jeg har fundet nu. Hvorfor er du aldrig med i min laks? Vi er aldrig sammen. For fanden. Nej, vi er sgu fandme mig. Så det er for dig roligt. Det, det var nemlig en diode, det ved det. Hvor skal vi sætte os? Siggy falder jeg. Siggy med en dåsefrugt, ja. Jeg sveder som en handkat. Nu? Ja. Det er fordi, at jeg tænkte, der er koldt, når det regner. Ja, det er det, det. Vi sidder ved åen nu. Der er pisse mange mennesker. Der er lige kommet en sød pige over musen. Regnjak var sej. Ja. Hvis du ser med derude, du havde en pisse sej regnjak på. Helt vildt. Vi sidder lige ved åen stadig. Klokken er 9:15, og vi sidder og snakker. Det gør vi sgu. Vi snakker. Hold kæft, vi snakker. Du er møsse. Møsse. Hej. Hej. Har du været inde og skide? Nej. Jo, det har jeg det. Så blev klokken også 22. Nå, klokken er lidt over 10, og vi skal på vej hjem nu. Jeg skal have et løbehjul, hvis det virker den her gang. Jeg bliver pisse sur, hvis det ikke virker. Og hvis der ikke er strøm på, så tæsker jeg ind. Måne Lars. Ellers har det bare været en super dejlig aften med Mosse igen i dag. Ja, Mosse. Mosse. Jo, der var faktisk en, der skrev i en af mine vlogs, at om jeg ikke ville skrive, hvor jeg kender folk fra, når jeg er sammen med dem. Sudi, hun er fra samme by som mig. Hun er årgangen over mig, men vi kender hinanden fra skolen og privatfester. Privatfester, ja. Vi har bare holdt sammen lige siden. Ja, vi har også været i Sunny Beach sammen. Ja, det ved I nok ikke. Det var festen selv. Jeg ved igen. Ja, vi har så gået rundt i 11.000 timer efter det skide løbehjul, og det er ikke. De løbehjul er simpelthen ikke med mig, når jeg gerne vil bede om at løbe på et. Løb på det? Ja. Jeg prutter dig ud af lige nu. Gør du? Ja. Nu skal jeg ringe til min mami på vej hjem. Når jeg er kommet hjem fra åen nu, så vil jeg bare afslutte nu. Jeg snakker lige telefon med Badine. Kan du lige sige hej? Hej, Susetter. Så vil jeg sætte mig til at redigere den her vlog nu. Klokken er 23.12. Det er også snart sengetid. Og ellers så ses vi bare i min næste video. Hej, hej.